Så tiger vi lige stille. Alle sammen, var. Ja. Så. Også dig, Peter. Nå, nu nærmer vi os jo 43, så vi skal snakke i praktik. Ja, glæder I? Nej, glæder I, at vi skal i praktik? Hallo? Jamen, ja, jeg vil gerne søge praktik hos jer. Nej, det har vi desværre ikke tid til. Okay, hej. Nå, hvem var det så? Det er de forbandede praktikanter igen. De duer jo ikke til en skid. Altså, der er ikke noget dagligt arbejde i det. Nej. Ja, godmorgen, jeg hedder Kalle. Jeg ved ikke, hvad I er vant til, men der kommer nye boller på suppen nu. Og ja, få lige de der mobiltelefoner væk. Enten er de slukket, eller også er de heroppe i mit kateter. Ja, I kigger heroppe nu. I skal i praktik i uge 43. I skal lave en køreplan. Morten og Henning, jeg har snakket med Nordkorn ude i Industrikvarteret. Astrid, hvis du kommer op til mig senere, jeg har noget til dig. Astrid, vil du lige komme herop? Astrid. Hvad er det her for noget PIS, rent udsagt? Det er jo copy-pastet halvdelen af det. Hvad regner du med, hvis du selv er arbejdsgiver, du får sådan en ansøgning ind, hvad har du tænkt dig? Du skal prøve at sætte dig i arbejdsgiverens sted. Nå, er der nogen, der ved, hvem har en ansøgning færdig? Prøv at høre her, kære medarbejdere. Vi har lige fået en ny opfordring, hvor vi skal opprioritere vores praktikanter, så vi simpelthen får dem mere ind i vores dagligdags strabasser om, hvordan det går her i virksomheden. Ja. Skal vi jo godt? Ja. Super. Det er fandme godt arbejde, det der. Super.